Stefan Andersen her. Sådan er muligheder. Martin Eriksson i en friløber. Og det kan definitivt afgøre kampen. Stolpe og Katongo følger op. Og 1-0 til Brøndby. Han scorer og scorer og flikflakker og flikflakker. Og det betyder med 99% sikkerhed, at Brøndby allerede efter mindre end 10 minutter spil er klar til pokalfinalen 1. maj. Lige pludselig var der gavebod nede bag, må vi sige. Ja, gavebod, altså et hjørnespark, som ikke bliver til noget for FC Midtjylland. Kim Daugaard, der spiller denne her gode aflevering, dybe aflevering, hvor forsvaret ikke får lukket ordentligt sammen. Altså, lidt svagt forsvarsspil, vil jeg sige. Eriksson, der kommer ned med sit venstre ben, og Katongo, der bare skal have den over stregen. Dermed er Chris Katongo oppe på 5 mål i de sidste 4 kampe for Brøndby. Han har virkelig fundet målformen. Kamp nummer 43, hvor han scorer mål nummer 11. Undskyld, mål nummer 12. Og det er lidt sjovere at være Brøndby tilhænger her i foråret, kan vi vist sige, med passende underdrivelse. Per Nielsen har godt fat i en anden, men det er en helt anden, der kommer til at score sit første mål for Brøndby. Max van Sleebrugge møder bolden og får rigtig god fart i afslutningen, men også godt sparket i hjørnespark her fra Kim Daugaard. 2-0. Brøndby nu foran med hele 5-0 sammenlagt i pokalsemifinalen. Men første scoring fra svenskeren her. Fremragende sparket af Kim Daugaard, og selvfølgelig også godt løbet af Max von Sleebrugge, men Lasse Heinz begår selvfølgelig fejlen. Det lille felt, der skal ud til den, og han skal nå den først. 9. kamp han spiller. Første gang han scorer. 31-årige Max von Sleebrugge, mand der blev hentet i Anderlecht. Han faktisk kun nåede at spille 8 kampe i den sæson, der var i den tidligere belgiske storklub. Til Brøndby. Og det ender med en fuldt fortjent 2-0 gevinst. Rutinen besejrede ungdommen, og Brøndby er meget, meget fortjent videre til slutkampen i pokalturneringen, og dermed har de altså også mulighed for at kvalificere sig til europæisk fodbold i næste sæson. Noget det, der selvfølgelig tæller i enhver fodboldklub, hvad enten det hedder Brøndby eller Esbjerg. Det bliver en af de to, så meget kan vi i hvert fald godt til. Altså sige, at der skal nok blive masser af gang inden 1. maj, en kamp, som vi selvfølgelig sender på TV3+. Plus. Lige nu er vores reporter Jesper Simo i gang med at samle første reaktion dernede fra forhåbentlig Tom Køhlert. Sagtens være, at vi lige kan få en hurtig reaktion fra efter at finalepladsen altså er i hus. Jeg kan i hvert fald se, at han er lige ved at have Tom Køhlert klar dernede. Så vi ser, at han lige ved 100% klar dernede. Så skulle vi være der, så jeg giver ordet til Jesper Simo og Tom Køhlert. Værsgo. Tom Køhlert, hvor stor en forløsning er det her for jer? Jamen, nu har vi i hvert fald nået et af de mål, vi har sat os og kommet til at spille finalen i pokalturneringen, og det synes jeg er fint. Og det kan vi jo så glæde os over i dag. Hvor glad en mand er du nu? Du ser rimelig afslappet, men hvor glad er du indeni? Jo, men jeg er selvfølgelig glad over, at efter et år, næsten mareridsagtigt, hvor vi var jo helt ned i kulkælderen her efter 5-0, så er det jo paradoxalt, at vi nu står her og har en af de store dage i Brøndbys historie, hvor vi er i finalen. Men man kan da sige, at det er måske på en lidt billig baggrund med al respekt. Det vinder selvfølgelig samlet 5-0, men alligevel over et svækket Midtjylland-hold. Er du enig i det? Altså, jeg vil slet ikke deltage i den der diskussion. De må gøre, hvad de vil. Jeg kunne konstatere, at den kamp, hvor vi egentlig havde allerbedst fat i dem, det var den første kamp, hvor de stillede med deres såkaldte A-hold, så det der kan jeg ikke bruge for noget. Se dog begge kampe. Hvad er du mest tilfreds med hensyn til jeres spil? Jamen, i dag spiller vi meget disciplineret, og i hjemmebanen var det, vi kunne kalde en kontrolleret offensiv, hvor man skal gå til angreb, eller man skal holde nullet, og der er så mange ting i, når man spiller over 2 kampe. Men alt det alt synes jeg, at vi spillede 2 fornuftige kampe. Ja, nu venter Esbjerg så i pokalfinalen 1. maj. Hvordan ser du den kamp? Jamen, den har jeg slet ikke i hovedet. Nu glæder vi os i dag, og så i morgen, så er det OB, det gælder på søndag. Er forskellen på en god eller en dårlig sæson i virkeligheden for jer, om vi vinder den pokalfinale eller ej? Ikke for mig. Jeg sagde det hele på den lange bane, at vi er ved at genopbygge Brøndby's hold, og det her, det er et af delmålene.